Hej så. Det tror jeg simpelthen, den vil gøre ved, altså, den skal jo gå under solen, så gå under, så går den jo under. Ja, jeg tænker, at det vil ske på, at vi kommer for tæt på solen og månen. Jeg tror, at solen vil eksplodere pludselig. Jeg ved ikke, hvad det hedder, det der Big Bang. Er det der har været? Men så tror jeg, at den går i stykker i jorden, fordi at solen den eksploderer. Og ellers så oversvømmer jorden ind med vand. Det tror jeg. At jorden bliver invaderet af zombier. Og så skyder vi dem. Men vi taber, for der er så mange. Og det er sådan, jeg tror, at jorden går under. Jeg håber ikke, den går under, men hvis jeg tror, eller hvis jeg skal sådan tænke store tanker omkring det, så tror jeg, at det er udelukkende os selv, der er skyld i det, altså menneskeskabt forurening og atomvåben og krige og ja, der gør det. Jeg tror, at jorden går under ved, at der kommer en kæmpe meteor og rammer lige ned i jorden, og så eksploderer den, og så dør alle mennesker. Jeg tror, at jorden vil gå under på grund af massemord og klimaændringer og sådan nogle ting. Altså, at jorden vil gå under ved en masse klimaændringer og tsunamier og alle sådan nogle katastrofer. Og død, ødelæggelse og alle sådan nogle ting. Eksplosioner. Boom! Nu skal I høre min teori om, hvordan jeg tror, jorden vil gå under. Der sker det, at vi alle sammen, vi dør. Vi lever op som zombier. En drage kommer og spyder ild ud over det hele. Alle dør. Vi vil leve op som zombier. En tredjedel af sportspladsen bliver regnet til af regn. Det er helt vildt det her. Og en stor vulkan kommer op af den våde jord og siger BANG! Og månen kommer midt ind i det hele, og vi dør. Det. Nej! Hvad sker der? Ved I, vi må løbe?